Jeg har tænkt mig at lave en kartoffelpizza. Okay. En hvid pizza, fordi vi skal jo have aftensmad, og vi skal ikke have tømmermandsmad. Jeg har valgt at lave en der klassisk pizza. Tomatsauce, pepperoni, oksekød, lidt rødløg, cheddar, og så efter den har været oven, putter vi lidt panæse ovenpå, ikke? Klassisk italiensk, ja. Dejligt. Skal ikke gå ned på kød, vel? Svært at vurdere, hvor meget man skal have. Det er også derfor, jeg kører den ekstra fede cheddar og mozzarella sammen. Ja. Der er to. Ja. Det er meget også, det her. Lidt meget. Hvis du synes, det er meget, så er den her meget godt. Høj! Kæft, det er den, der står og griner om bagved, hva'? Okay, det er godt nok svært. Den ene har fået det store hjul, og den anden har fået... Det passer på størrelsen, ikke? Ja. Så er vi nødt til at gøre det for kameraets skyld. Den er i hvert fald god. Den er i hvert fald fedtet. Og varm. Og varm. Det er godt begge to, vil jeg sige. Men jeg har en favorit. Kom ned på restaurant UBN og smag vores pizzaer. Så kan du gå ind i OB-appen og stemme på, hvad for en af de her pizzaer, der er bedst. Og så kan du vinde fredagspizzaer til dine venner eller kollegaer.